Sofie, og det er mig, som har startet indsamlingen Footies for Smiles, hvor det er, at jeg indsamler fodboldudstyr. Det kan være benskinner, det kan være fodbolde, det er fodboldstøvler, kejler, alt det, som I nu tænker, man bruger til en god fodboldtræning. Det indsamler jeg på forskellige adresser, som så vil blive sendt videre ned til Filippinerne. Der er mange, der spørger mig om, hvorfor jeg gør det. Jeg har spillet fodbold i over 20 år efterhånden, og jeg elsker fodbold. Jeg synes, det er fantastisk at spille fodbold. Og det er der også andre børn, der gør, men de spiller altså fodbold i hjemmelavede benskinner eller uden fodboldstøvler. Og det synes jeg gerne, jeg vil være med til at ændre. Så jeg håber, I vil gå ind forbi hjemmesiden footiesforsmiles.dk eller forbi Facebook-siden, der er vi også, og der kommer jævnlige opdateringer. Derudover så er vi på Instagram og LinkedIn, og jeg ved ikke hvad. Men I kan få mange flere informationer forbi vores hjemmeside. Jeg håber, I vil hjælpe med at bringe glæden, som vi får igennem fodbold herhjemme, med ned til Filippinerne.